Vi starter service-appen op. Starter med at finde stikket. Stikket er fundet her. Så kan vi så holde telefonen over pumpen. Den er nu genkendt pumpen. Her har vi Alpha 2 plug socket. Går vi tættere på, så kan vi se, hvordan stikket skal monteres. Og vi kan så montere stikket i pumpen. Vi monterer køletapen. Og vi tager appen. Og kan nu kontrollere, om tapen den sidder korrekt inden for grænserne. Vi monterer køletapen igen. Og prøver nu at tracke med en CAT-model. Og vi kan igen kontrollere, om tapen sidder korrekt inden for grænserne. Så prøver vi slambaseret tracking på et vilkårligt 3D-objekt. Vi har nu teksten, der sidder her på grundforskassen.